Hej, jeg hedder Nanna, og jeg er litteraturformidler her på Herlev Bibliotek. Jeg vil gerne prøve at løse den her vlog-challenge, som vi har stillet. Og det vil jeg gerne gøre først og fremmest med denne her bog, som hedder Celestine, og den er skrevet af Olga Ravn. Den kan både løse opgaven af en bog, jeg har valgt på grund af forsiden, ligesom I kan se her, så glitrer den. Men det er også en af mine yndlingsforfattere, selvom hun ikke har skrevet så mange bøger. Bogen den handler om en pige, som arbejder på en kostskole, og på det her kostskole, der bor der et spøgelse, som hovedpersonen her bliver meget optaget af. Og de har begge to fået knust deres hjerter. Så sker der alt muligt andet. Det var min første bog. Den næste bog, det er en, som opfylder punkt nummer 10, nemlig en bog, jeg burde have læst, men som jeg aldrig har fået læst. Og det er den her Stormfulde højde af Emily Brontë. Ja, hvordan udtaler man det, er jeg ikke helt sikker på. Men jeg ved i hvert fald, at det er en klassiker, som jeg har hørt enormt meget om, og jeg ved, den er også filmatiseret. Men jeg har altså aldrig læst den. Må jeg hellere se at få gjort. Den sidste bog, jeg gerne vil snakke om her i min vlog, det er en bog fra biblioteket, men også en bog, som jeg har været rigtig glad for at læse. Man kan måske også godt sige, at det er også en, jeg har fået anbefalet af en ven. Og det er den her af en fyr, der hedder Johan Davidsen, og den hedder Jeg kan ikke hjælpe dig med dine problemer. Og den er en varm anbefaling. Det er en bog, hvor der står ret lidt på siderne. Man kan hurtigt komme igennem den. Det handler om en ung mand, som bor i København. Og han har lidt problemer med pigerne. Så rejser han til Berlin, og han får en ørering. Det er derfor, der er et øre på forsiden. Men det går ikke så godt, hverken med Berlin eller øreringen. Der kommer betændelse i hullet, og det går faktisk ikke særlig godt for ham. Men I kan jo prøve at læse den, for at finde ud af, om han får løst sine egne problemer, nu hvor han ikke kan hjælpe dig med dine. Det var så mine 3 boganbefalinger her i min første vlog nogensinde. Og det var altså Celestine af Olga Ravn, Stormfulde højder af Emily Brontë, og Jeg kan ikke hjælpe dig med dine problemer af Johan Davidsen. Så dem kan I roligt komme ned på biblioteket og låne. Hej!